Indonesien i øjeblikket, det har for stor væskeindhold. Så de sender sådan nogle news bulletins, altså nogle warning bulletins, ugentligt, hvor de siger, vær opmærksom. Fordi så undgår de jo også. Jamen, så er der ikke nogen, der ringer, som siger, vi har altså skib, der ligger om på siden nu, og der er for $60 millioner kul, der ligger i den indiske ocean. Det har vi altså pådraget os et ansvar for. Ja, altså man undgår at tage loss prevention, og det er blandt andet det lille på den der bog op engang. Nej. De udgiver sådan nogle bøger, prøv at rejse op, og lade dem gå rundt. Loss prevention bøger, det er sådan en guide, det er vejledning til redder, inden du går i gang med sejl med det her, vær opmærksom på det. Når du sejler med stål, med stål i ruller, ikke også? Vær opmærksom på, at fugt inde i rullen kan godt skabe rust. Vær opmærksom på, at man er helt særligt ligesom hysterisk med hjørnerne på de stålplader ikke er bøjet op. Det er der været masser af krav om for nylig. Vær opmærksom på, at en bestemt nationalitet af søfarende har ekstremt mange personskadeskrav i øjeblikket. Vær lige opmærksom på det her redder. Sørg for, når der sker en skade på en søfarende, at du dokumenterer det, indsamler bevismateriale, sørg for at notere dit logbog, sørg for, at han bliver tilset af en læge, så jeg kan få en rapport af en skade på et pågældende tidspunkt. Altså, tænk sådan. Men også hvor PI-klubben skal også ses som sådan en slags, sådan som jeg har forstået det, altså hvor man indbetaler til det her fra rederens side, hvor man ligesom indbetaler man kan sige et symbolsk beløb, det kan også godt være ret højt, eller afhængig af hvor man skib du har. Ja. Men det er sådan nærmest, og det er nærmest en solidarisk sammenhæng. Ja, det er det bestemt. Altså, de taler ikke om at politisk, de sender en rulebook, så man laver reglerne i fællesskab. Ja. Og så udvider man at indskrænke dækningsområder, afhængig af hvad der er behov for. Ikke sådan fra en dag til næste, det er jo gamle dansk koncept, også. Det er jo fra 1800-tallet. Men det var simpelthen for, at man skulle sige, det er jo, sådan som jeg forstod det, så er det solidarisk forstået på den måde, at vi har alle sammen brug for de her varer her, og for at de ligesom alle sammen indbetaler til det, så kan man sige, så man også op for, at der er flere, der har mulighed for rent faktisk at indgå i markedet. Med P eller hvad? Ja. Det var lidt for filantropisk, tror jeg. Nej, fordi hvis du har 5 skibe, og først har 6 skibe, og så er 10 skibe, så betaler jeg proportionelt den risiko, I udgør for de andre medlemmer. Sådan er det. Ja, så jo flere skibe, jo større risiko. Ja. Så risiko og større dækning, større indtægt. Så langt han er vejen, er I alle sammen velkomne, men han nu ikke for mange skader. Så bliver de smidt ud, så kan I sgu over en anden klub. Ja. Hvis du nu stiller et spørgsmål til PRI-klubber og så videre, kan vi så godt bare tage bolden derfra, og så begynder vi at snakke lidt videre om det? Det er det, jeg forventer, sådan det jeg forventer. Eller sådan vil det forløbe, hvis det går godt. Ja. Jeg vil helst undgå at skulle stille 10 spørgsmål om PI. Altså, hvis jeg for eksempel siger, hvem vil så dække den type skade? Og så kunne du jo sagtens sige, at PI-klubben vil lige præcis det dække det her for land, der taler man over for tredje mand. Og når der taler man over for tredje mand, så er det jo inden for PI's regi, så man kan godt udstede en police eller en police, eller certificate of entry, som det hedder inden for PI, hvor alle områderne er dækket. Så kan du fortsætte med at sige, at der er dog 3-4 forskellige certifikater, som Søfartsstyrelsen udsteder, baseret på det PI-klub. Og så kan du godt, jeg vil lige til fortsætte, og så kan du godt bare pløje dig ud af med, at under PI er der ikke tale om et decideret police, der taler med rulebook, og man betaler ikke præmier, man betaler calls, ikke også? Og jeg vil bare give dig lov til at snakke, så jeg sidder der sådan her. Eller måske ligesom sige, og hvad betyder det så? Så er det også meget nærliggende, loss prevention og... Absolut. Okay, det var bare blive ved med at holde fast i det faglige. Giv ikke det slid. For det der er altid risiko i det her fag for. Der er altid risiko i det her fag, men jeg tror, man kan slippe godt fra at bare sniksnakke. Det er rigtig fandme faglighed. Og så vil jeg stoppe op og sige, hvad mener du med det? Hvor står det her? Eller hvad kalder man det, vil jeg sige? Det er sådan, du ved, det ender bare med at være sådan en chit-chat. Giv det sgu ikke. Chit-chat. Jeg skal ud derude og fisk. Eller sejl. Okay, så gør vi lige det grove. Fed eksamination, man kommer ud og fisk, og så kan man bare snakke. Yes. Det var bare, hvordan du ville have det op, og det var bare dig, der ville have, at du stillede en masse spørgsmål, som du ikke kan. Fordi hvis du kan fyre dig ud af på PI, og det er sådan nærmest udtømmende, og så vil jeg sige, okay, godt. Hvilke andre forsikringsbehov har været? Og så kunne jeg godt tænke mig, at du ligesom fløj over på noget kasko og noget loss of hire insurance, eller noget kidnap and ransom insurance, så ligesom tager du timen derfra. Og så vil jeg sige, godt, skide godt, det der med forsikringen har du bare totalt styr på. Helt principielt,
hvilke opgaver påhviler skibsføreren, inden han begynder rejsen. Altså du ved, hvor nu er sgu noget, ja, du skal være skibsfører. Så har jeg sådan en forventning, at du vil sige, jamen sølovens paragraf 139 og fremme, altså kapitel 6. Men hvis man ikke kan så overlever vi nok. Okay. Men jeg er nødt til at stå her i dag og give et 12-tal, ikke også? Det er det, jeg bliver. Altså, jeg har stillet krav om, at skibet skal skibet skal sikre, at skibsføreren skal sikre, at skibet er sødygtigt ved rejsen til begyndelse, og hvad indebærer det? Altså, så kunne vi godt begynde at snakke om crewworthiness, cargoworthiness og seaworthiness. Og jeg ved godt, at I tænker, hvad har det med søret at gøre? Men det har rigtig meget, men du kunne se, at inden for crewworthiness kunne der være tale om specifikke vettingkrav ud over safe manning document. Ikke også? Altså, funktionelle tjekker. Altså, det er ikke nok, at man opfylder STCW-kravene. Altså opfylder han også vetting oil major-kravene, så er vi rigtig kørt. Ude på også deres papir i år. Isoleringen. Kontrol af det er fuldstændig. Er det tjekket forud for? Lov om skibsforsikringsparagraf 25, altså det skal ikke. Hvornår stille spørgsmålet igen? Som du tog ud fra. Ja, jeg sagde, altså nok om forsikring. Kan du ikke stadig fortælle lidt om skibsførerens pligter, inden han påbegynder rejsen? Og ved I hvad, det kunne I snakke om i 2 timer, I kunne være totalt tjekket. Jeg vil faktisk mene, det ville være et godt sted at begynde at sætte sig ned og gå hjem og sådan forberede. Fordi der kan man snakke om forsikringsdækning, klassestatus, port state control status, ikke også? Certifikatstatus, personale, besætning. Altså, hvad står der i certificeret om den pågældende rejse? Hvordan skal jeg sikre mig, at jeg har planlagt min rejse med hensyn til, der står, at skibet skal være behørig, provianteret, klar til den forestående rejse, søkort, han skal gøre, der står, at han skal sætte sig ind i de forskrifter, der gælder for de farvand, hvor skibet skal besejle, og det betyder, at han skal sørge for, at han har de rigtig elektroniske søkort, og han har styr på lokale regler, men det kan være noget med ISPS, og han skal sørge for, at skibet behøver i bunkeret, og der ved. Og hvis I vil være totalt tjekke hver gang I fyrer sådan her, han skal sørge for, at skibet behøver i bunkeret, når han bunker, så skal han sikre at sende analyse i land, og han skal også sikre at sørge for at indføre det i uniojournalen, og kan I godt følge mig? Altså nu kommer der nogle faglige point, der lige stikker der. Fordi, som jeg sagde til i starten af semesteret, juraen er spændende nok, men det I skal være skibsfører. Vi skal bare sørge for, at I har styr på det lovgrundlag, der gør, at I udfylder uniojournalen. Altså, det står i loven, det er jo ikke nice to have, it's neat to have. Og not a promise to sørge for, at andre skal sørge for, at de har registreret deres påmindelsring hos Søfartsstyrelsen, og sikre mig, at de får en ordentlig familiarisation, og jeg har sat mig godt i grund i, de har sat sig godt i grund i til deres forpligtelse over for ISM-koden, altså med skibets safety management system. I virkeligheden er der rigtig meget stof, men jamen, hvad tænker du? Fuck eller hvad? Skal være styr på alt. Skibsføren skal have styr på alt. Så tak for i dag. men der kommer sådan et, altså jeg tænker mere sådan, altså der kommer sådan et eller andet naturligt flow. Det er jo ikke sådan, du går fra et emne og så til en anden yderligere. Nej, hvis I er sindssygt gode, så gør jeg. Hvis I bare tonser noget, så gør jeg for at sige, skide godt. Kan du også det? Kan du også det? Og så er det fordi, jeg går og fisker det sidste point til toppen med et 12-tal. Toppen af et 12-tal? Ja, det er fordi i gamle dage var der noget, der 13-tal, og det var der, hvor man kom ud med kylden glorie. I dag kan man jo godt få et 12-tal med det, der står med uvæsentlige fejl og mangler, og det skulle da en halvandet karakter på. Altså helt ærligt. Så tager jeg bare en halvandet karakter. Ved du hvad, når man kom ud med 13-tal, så stod der, I am fucking god at nautical law, altså maritime law. Altså så var man sindssygt god med det fag. Hvis man fik en 13-tal, så var man noget helt exceptionelt. 12-tal, det er godt, men 1 ud af 5 er 12 i dag. Kan I følge mig? Det har så kommer 0-2 på ryggen, I'll try not break it. Ja. Nej, det er rigtig flot, det er rigtig flot. Men hvis jeg begynder at hoppe sådan rundt, så går det godt. Hvis jeg bliver sådan ligesom at... Eller, og så er I i tvivl, så går det så dårligt, at jeg er ved at sikre mig, at der virkelig ikke findes noget som helst viden, som jeg kan eksaminere i. Og så må jeg ikke forlade eksamenslokalet, fordi I er dumme. Sådan må det vel være, må det ikke det? Men det skal sgu være sådan, når man ikke består, så ved man, at man forlader et eksamenslokale. Så skal det være sådan. I min beskidte mening, når man forlader et eksamenslokale, så må der aldrig have tvivl om, at man ved, at man har bestået, at man ikke har bestået. Altså man skal have stillet et par spørgsmål, som man siger, ja. Så meget af det her, det hænger jo sammen på en eller anden måde, mange af de her emner. Totalt flow. Og det jeg tænker er lidt, nogle gange, hvis man får et eller andet spørgsmål,
og man så lige kommer i gang med det spørgsmål, så kommer der nogle andre tanker ind, og det minder om, eller det kan relateres til, eller det kan man så godt selv fortsætte. Flå derud af, men jeg vil have nogle gode ord. Ja, Det er ikke noget, du bare siger, du ved, så har vi noget forsikring. Jeg vil have noget faglighed. Jeg vil bede om en. I skal være faglige. Er du okay, så? Du ikke vil gå i panik? Jo, lidt. Du kan godt se det. Du stryger over i Ja. Altså, vi skal have noget flow. Du kan lave Britney til ham. I skal have noget fagligt. I skal huske pointene bonger. Det er ligesom en slags... så du går til de der bordfodbold. Nej, ikke de der, du ved, de der pinball. Når I rammer en af de der ding, så ryger der point op på tavlen. Sådan skal det være. Altså hvis bolden bare fiser op og ned ad midten, så får I ingen point. Det skal ramme nogle af de der puder, hvor du siger 10.000 point eller 1.000 point. Og hvad er de der puder der? Det er en af de der fede udsagn eller en altså, regel. det er også det der med, at man kan, altså det er også fint, at man kan 200 hurraver og noget, hvis man ikke kan forstå sammenhæng. Du kan ikke hurraver, hvis du ikke kan stå sammenhæng. Du vil ikke kunne komme godt igennem det, hvis du bare kunne en masse bekendtgørelser og lov. Du skulle vide, hvornår de anvendes og hvordan de anvendes. Det kommer du ikke langt med i det her fag. Nu har vi snakket meget om PI her. Hvad så lad os snakke noget andet. Folk ellers typisk problemer med? Hvor folk de falder igennem, fordi at det er lidt langt over. Du kan jo faktisk noget på et tidspunkt. Jeg sagde forsikring. Sagde du forsikring? Nej, jeg sagde forsikring. Nej, jeg sagde forsikring. Jeg synes godt nogle gange det her med faktisk med chartering og med hvad? Med det her chartering og i forhold til the versus patch og sådan noget. Der synes jeg godt det kan være lidt forvirrende. Det er jo bare, det skulle være sgu lidt derude af. Altså, der er jo sgu nogle lignende tidslinjer, hvor man kan se, hvornår den ene starter og den anden stopper. Det er ikke der, folk de altså hvis man kan det er bare personligt. Jeg stillede en studerende spørgsmål i går. Hvad hedder det? Han sagde, det er monitor det, så sagde hvad hedder det så, hvis man er hurtigere færdig med lastning? Og det vidste han ikke, hvad det hed. Og det koster. Altså det er et spørgsmål, man ikke kan besvare. Og så på den samme måde, som man skulle have fået nogle point ved at sige, det hedder dispatch, og der taler om, at redderen betaler penge tilbage til charteren, for at være hurtigt færdig med lastskibet, en oprindelig aftale. Ding, ding, siger det så. På min lille regneark. Men det er et godt spørgsmål. Hvad har folk ellers generelt svært af? Altså nogle af de der grundlæggende certifikater, som for eksempel farttilladelse, document compliance, safety management certificate, det må vi sgu ikke gøre. Det måske ikke kunne. Spørgsmål til du? Er du efter? Det var fordi, jeg sad lige og kiggede i forhold til, hvad du nævnte, og i forhold til, hvilket emne det var. Nu hører du godt efter den gang. Sara, du kaster ned efter mig, så den ikke kan gentage det ordret. Og klar, noget tungt. Ja, det er læsehøjskole. De tunge, de alvorlige certifikater. For eksempel nogle af dem Søværdsstyrelsen udsteder. Altså farttilladelse, document compliance. Den udsteder Søværdsstyrelsen selvfølgelig ikke, det er klassen, men altså nationalitetsbeviset, civil liability certificate, altså bunkecertifikat. Nogle af de der, du ved, som er dead in the water. Hvis du ikke har dem, så skal sejle skibet ikke. Så der kunne man sagtens, hvis man glider over på ISM-emnet, kunne jeg sagtens spørge, prøv at forklare, hvordan strukturen i ISM-systemet virker. Du kan starte med reddens forpligtelser, og så har han forventning, man siger, for at en redder kan få en document compliance, så skal han sikre, at sit redderi og sine skibe drives efter ISM-koden. ISM-koden er lovpligtig, i modsætning til de andre kvalitetssikringssystemer som ISO. Altså, han skal have en document compliance, og sådan et får han udstedt, når han har en designated person og har en safety management system. Og ISM-systemet stiller krav til, at han skal have nogle politikker, for eksempel Environmental Protection Policy, Safety Policy. Procedur. Og det er en del af det. Og du taler om en syn og fornyelsessyn. Det vil være en god idé, hvis du når dertil. Men så kan sige, document compliance udstedes enten af Søværdsstyrelsen eller i en udpeget Søværdsstyrelsen, en recognized organization, typisk klassen herhjemme, har en gyldighed 5 år, betinget af at overleve audits på rederikontoret, både interne og eksterne. Så har hvert skib en safety management certifikat, altså sådan noget som det der. Altså hvis I kan sige det ud, ja, og i kapitel 7 står der altså, hvilke
procedurer og arbejdsopgaver, der findes på Polyric, og det er fint. Men hvis I ikke kan det, så er det okay. Altså, kan I bonge af med det, jeg sagde om Document Compliance og Safety Management System, og at hvert skib har sin egen Safety Management certifikat, ikke også? Så er I kørende. Altså, så er fedt. Så kunne det være at sige, okay, nu parkerer vi fuldstændig ISM, det var dejligt. Siden ISM-koden opstod, er der opstået noget, der hedder ISPS. Og under ISPS-koden stilles der nogle krav til the Ship Security Officer og kaptajn. Hvad er det? Og så starter det helt grundlæggende. Altså, vi har en Ship Security Plan, og den skal følges. Og den illustrerer og fortæller om, hvilke niveauer skibet skal finde sig på i de forskellige havne. Og sådan nogle oplysninger, det får han fra sin Company Security Officer, som fodrer skibet med informationer om de farer i de farvand, skibet skal besejle. Samtidig får han informationer fra The Port Facility Security Officer, som giver ham informationer om sikkerhedsniveauet i det havn, skibet skal besejle. Ved ankomst, hvis der er uoverensstemmelse mellem deres niveauer, så laver man en Declaration of Security, altså ud. Nogle af de her nøgleord, der viser, at I har forståelse for sammenhængen. Jeg ved godt, jeg lige tog bukserne af alle sammen, der jeg vil tale lidt om ISPS, men det er en del af skibsmandspligt. Jeg tror altså, du skal have forlænget dit klippekort til 50 klipskort i stedet for 10 af. Jeg tror, jeg skal have månedskort. Nej, du skal have færdig her, så vores kæreste får alt overstået. Ja, nu kommer jeg lige ud af det og rejse. Ja, du havde også hånden op. Ja, men jeg tænkte, nu begynder du det allerede, da vi Ship Security Plan. Må vi også godt gå helt i grunden og bunden, altså i bunden at snakke om, at vi laver en Ship Security Assessment, og vi inddrager en recognize. Jeg skal snart stoppe den, når jeg keder mig. Okay. Eller jeg synes, nu prøver han at køre hele eksamen over på det, han lige har læst for 2 timer siden, og det er fedt. Og det er ikke sådan, at jeg tænker, ej, hvor går det skide godt, jeg må hellere stoppe. Men jeg tænker, hvor går det skide godt.